Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Fortnite her på kanalen. I dag, der skal vi simpelthen trykke Battle Royale, fordi sæson 10 eller X er kommet ud. Så lad os se, hvad der venter os. Der er i hvert fald en female trailer. Men er det den samme trailer? Whatever, vi ser bare traileren igen. Vi ser bare traileren igen sammen. Jonesy, han er altså på eventyr sci-fi musik. Det er smukt. Der har vi raketten. Sæson 3, det var altså bare det bedste. Hvordan? Og den må gerne komme tilbage. Men han griber den selvfølgelig ikke. Men jeg håber, den kommer tilbage. Der er en guldlame. Og så er det lidt. Der er oktober måned der. Så bum. Spring i luften. Så er vi tilbage i jul. Skide godt. Det kan Jonesy godt lide. Der har vi rummand. Så er det lidt. Bum. Sæson... Det kan jeg ikke engang huske, hvad er. Og så kommer den der kæmpe brute. Og nu kommer Bananmand. Han er sur over, at han bliver lavet om til en smoothie. Så det var ikke så godt. Bum. Dusty og Fabrik er tilbage. Er det ikke fantastisk, gutter? Jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, det er sådan lidt lækkert. Der har vi det nye. Det nye... Ride the Pony. Nice. Hvad sker der her? Lul. Okay. Hey, jeg skal have den rev. Jeg skal have reven. Damn, dude. Okay. Jeg rider nu. Okay, selvfølgelig. Sådan. Hvor er det cool. Gift Battle Pass. Purchase Battle Pass. Selvfølgelig skal vi det. Det første vi gør, det er at trykke purchase. Og vi vælger selvfølgelig den her. What? Okay, kvindelig Rift er altså vold awesome. Holy damn. Okay, Battle Pass upgraded. Hvad starter vi med? Er det Catalyst? Jeg tror det er female. Ja, det tror jeg. Battle Pass Challenges. Okay, earn Battle Pass stars to advance. Det her, ja, det er Rift. Det er Rift. Kæft, hun ser cool ud. Ja, der kommer den. Fuck, det er nice. Nej, det er nice. Okay, kom nu videre igennem alle de der. Det er jeg ikke interesseret i. Kom nu. Vis mig. Yes. Nu bliver vi episke. Det æder med cool. Det skinner der. Det er virkelig, virkelig, virkelig fed. Og så kommer effekterne. Fuck, det er nice. Nej, hvor er det nice. Og den er ikke lige så sådan kæmpe stor som... den æder med lækker. Hvad med Rust Lord? Eller X-Lord hedder han jo så. Ja, der har vi den gamle. Det er altså lidt synd for folk, der har sæson 3 Battle Passet, fordi nu kommer der bare en, der er dobbelt så sej og fylder meget mindre. Hov, der mister en trøjen. Genial. Okay, whatever. Hvad har vi her? En raket, noget V-Box, Rocket Ride. Hvad har vi her? Popcorn? Nå, der. Jeg skulle lige til at sige, hvor er popcornene? Så har vi Junk Bucket. Uha. Spændende. Okay, hvad har vi ellers? Den er fed. Jeg kan godt lide den der. Okay, whatever. Final Showdown. Fed nok. Tralala. I tilfælde af, at man har lyst til det. Sådan. De ser eddermame også fede. Det er en god blå. Yes, videre. Vi har Rift. Eller Drift. Så har vi... jeg kan have et helt sæt til Drift nu. Det æder med Drift, jeg skal gå rundt med i sæson X. Så har vi Tilted Teknik. Det var også sæson... Nej, det var sæson 4. Mange ting er fra sæson 4. Og sæson 3. Damn, okay. Men det er ikke lige så godt. Det er ikke lige så godt, som det har været. Okay, vi har Kitsune. Og inden nogen af jer siger, at det er en kat, så er det altså en ræv. Og så kan I ellers bare slå navnet op. Okay? Yes. Godt. Det er en rev, og den er vold awesome, og jeg vil have den. Jaywalking. Og man kan gå med den. Hold op, hvor er det godt. Nej, jaywalking. Hold kæft, mand. Den er fed. EQ. IQ. Tæt på. Okay. En task med piker på. Nice. Det er til Rust Lord. Sådan. Yes. Videre. Master Mix. Det er til DJ. Var det genialt.
Okay, vi har der, okay, det ser godt nok mystisk ud. Vi har der beatdown også til den der. Det var næsten min rev. Det er næsten min rev. Ej, hvor er det tæt på. Den skal vi have. Blowing bubbles, yes. Vi har Yonder. Han er bare dobbelt så cool, som han var før. Nej, og han hedder Yonder med et 3 i, i stedet for E. Fuck, han er nice. Ej, hvor er han nice. Skinsene, de er altså bare perfekt. Hvor er det genialt. OG Classic, den skal jeg have. Noget af det fedeste ved at åbne Fortnite dengang, det var musikken. Kæft, det var cool. Hvad har vi her? Yonder Unmasked, og så er han bare stadigvæk cool. Så har vi den her Fortnite Fever, den er sgu cool, det er den da. Hvad har vi den her? Kevin! Kevin! Oh yes! Oh Kevin, din smukke dreng. Så har vi også den her Brute her, der også er kommet ind i spillet. Den er vi altså lidt bange for alle sammen, tror jeg. Om det er godt. Stride! Nej, hvor griner han. Og man kan bevæge sig med de fleste. Kæft, hvor er det godt. Okay. Og Kitsune i black. Nice. Okay. Jeg er mest fan af den hvide eller den originale. Men who knows? Who knows? Vi har overlay. Hvor hurtigt man falder med alt. Okay. Whatever. Vi har Sparkle Supreme. Og det er et skin, man plejer at kunne købe, er det ikke? Jo, det er så. What the? What? Okay, det er lidt federe. Det er fair. Det var mystisk. Fortnite Fever igen. Skide godt. Endnu en bobcut. Nej, lad være. Hvad det er? Pixel Pilot. Åh, den er faktisk rimelig fed. Den er faktisk lidt fed. Jeg kan godt lide den. 8-bit. Nice. Breakneck. Jeg kan godt lide den. Den er fed. Så får man lige en thumbs up. Hvor er det godt. Okay, lad os komme videre. Celestial. Åh, den er nice. Scavenger, den er også rigtig nice. Åh, han er jo vildt cool nu. Han var kæmpe lige før. Okay, wow. Så skete der da godt nok noget. Han er stadigvæk cool. Fuck, han er cool. Sweet Dreams. Sådan. Hvor er det cool. Sådan. Ekstra. Åh, det er den fedeste. Det er den fedeste. Så har vi Steel Wing. Nu er jeg lidt utilfreds over, at jeg købte en isdrag. Fordi nu kommer den her. Nej, hvor er den cool. Okay. Vi har den her. Maximum Drift. Ja, jeg skal have hele sættet. Jeg skal have et helt sæt til drift. Holy damn. Så kan jeg også få en kongekrone på. Hvor er det genialt. Og til sidst så har vi Ultima Knight. Han er altså bare en stor fyr, der er han. Og så kan vi selvfølgelig have Red Knight her. Sådan. Ja, og så får man selvfølgelig bare den originale Red Knight bare lidt tryllet rundt med, selvfølgelig. Og vi har selvfølgelig Dragon Crest. Og hvor ser den bare lækker ud. Ved du hvad? Jeg tror ikke, jeg kan trække den længere. Vi skal selvfølgelig ind og vælge. Jeg tager altså det her skin frem for det her. Fordi at det er drift, og drift det er altså tæt på en rev. Så det må vi altså gå med. Det må vi altså gå med. Kom hun med en backbling, der passer til? Det tror jeg ikke, nej. Lad os bare gå uden backbling lige nu. Vi tager den her, fordi den passer til. Hvad skal vi ellers have? Har vi noget, der passer til herinde? Teknisk set. Nej. Nej. Den er lidt derhen af, okay. Og hvad med den her? Har vi noget, Jeg ved, de får et, der passer til lige her om lidt. Dammit, det her. Vi tager bare den her. Skide godt, der har vi os. Hvor er det lækkert. Vi er simpelthen klar til et solo game. Lad os hoppe ind i et solo game, og lad os se, hvad vi kan gøre. Gå ind i itemshop, skriv Foxy som creator kode for mere awesome Fortnite. Det kunne være sindssygt. Skal vi have en masse Fortnite sæson 10 på kanalen, så er det altså jer, der skal ind og sørge for det. Så gå ind, brug min support creator code, like og subscribe, hvis I i forvejen ikke har gjort det. Og så kan jeg da lave meget mere Fortnite. Og så skal det selvfølgelig også være sammen med jer. Det er en promise.
Anyway, vi har allerede brugt 10 minutter af videoen. Vi skal ind og se alt det nye. Det skal vi. Damn. Jeg har noget at gå efter i den her sæson. Jeg skal have hele Drift-sættet. Hvor så det bare lækkert ud. Hey, yo. Du har allerede rigtig meget af sættet der. Damn. Sådan. Hvor er det cool. Nej, hvor er det godt. Okay, hvad med mappet? Meteoren. Den er lige der. Nej, den må altså ikke styrte ned. Den må ikke styrte ned igen. Jeg mister mit shit. Nej, den er lige over min fabrik. Hvad er det, der falder ned? Hvorfor falder der ting ned? Jeg har jo lyst til at lande der. Hej, Ang. Der falder meteorer ned. Sådan konstant. Og jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Skal det forestille blod? Jeg ved det ikke. Nej, hvor har jeg savnet fabrik? Men der er sikkert tonsvis af mennesker, der lander her. Ja, der er rigtig mange, der lander her. Men jeg har fundet en lame. Oh, det her sted, det kan jeg også huske. Okay. Kom nu ned. Vi skal ned. Vi skal også besøge den skide fabrik der. Heavy Assault, nej, det kan vi ikke bruge til skid. Hår, jeg hader Heavy Assault. Jeg er faktisk bedre til at bruge den i tæt omkreds, hvor man bare kan stå næsten lige op ad hinanden. Kom så, lame. Giv mig noget godt. Det var sådan nogenlunde, tænker jeg. Okay, brug dem her. Sådan der, og så gemmer vi os lige hurtigt væk fra alle problemer her. Åh, jeg kan huske det her sted. Please, lav mere OG-agtigt. Jeg siger ikke, jeg er... Brute Stomp. Altså. Okay, du kan simpelthen op. Det er okay. Du havde ikke nogen våben eller noget som helst. Du prøvede nok flygt derfra. Okay, whatever. Vi skal altså derover. Prøv lige at se meteoren, mand. Damn, det var ærgerligt, det ikke var et live event egentlig. Så har jeg haft det lidt bedre, tror jeg. Altså, vi vidste godt, at meteoren den ville komme. Men lige pludselig, så logger man ind, og så er mit yndlingssted, det er bare væk. Jeg kan også huske den her. Nej, hvor har jeg det godt i kroppen lige nu. Men der er ikke meget, der ændrer sig. Virkelig. Dog i traileren, der siger han, at mappet måske ikke er det samme som næste dag og sådan videre. Så det kan jo være, alle de der meteorer, der styrer ned, det kan være, at mappet det ændrer sig, afhængig af matchen. Det kan det jo godt være. Det kan jo sagtens være. Men damn, jeg er sammen det her sted. Er du vild. Sådan. Okay, der fik vi ham. Så går vi altså lige herned. Bummelum. Sådan. Easy. Ej, okay, nu skal vi lade være med at være toxic. Sådan er. Okay. Vi skal lige ind her. Okay, det er en tryharder. Åh, du fejler. Du fejler, dude. Sådan, du fejlede. Helt vildt. Skide godt, jeg bliver altså lige nødt til at koncentrere mig lidt. Var det endnu et menneske, jeg hørte? Var det endnu en person? Okay. Vi lader os med ingenting. Åh, fabrikken. Jeg er så glad for den. Hvad hvis metoden styrer ned lige her om lidt? Hvad hvis den gør det? Hvorfor kan man... Kan man så ikke have... Åh, ups. Hvad? Fortnite... Save the World? Spiller vi Save the World nu? Det er altså en fejl, det her. Det er altså noget, man kan i Save the World. Ja, det er... Upser. Jeg tror, det er en fejl. Jeg er meget sikker på, at det er en fejl nu. Fordi det giver ikke helt mening. Okay. Lad os gøre sådan her. Nej, først den der, så den der, så den der. Skide godt. Lad os reload. Åh, jeg har savnet det her sted. Nej.
Hvad sker der? Hallo? Hvorfor? Hvorfor ser det sådan ud? Ja, det er altså en ting. Det er en ting. Det er de samme lyde og det hele. Okay, hvorfor skulle de ikke bruge de samme lyde? Whatever. Whatever, man. Sådan. Hvorfor er der rift støv dims omkring den her? Hvad hvis vi smadrer den? Forsvinder det? Nej. Så der sker nok noget der et tidspunkt. Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Vi har 4 kills, og der er 30 personer tilbage. Hvor er det altså lækkert. Det her det er altså bare lige for at komme ind på mappet og se det. Og så bare lige få noget nyt action fra sæson X eller 10. Hoha, det her det fortjener et kæmpe, stor, fed like. Altså, helt ærligt mand. Gå lige ned og tryk på den store fede like-knap, så den bliver helt blå. Det synes jeg lyder som en god idé. Kan I ikke bare revert hele mappet? Åh ja. Nej, hvor er det cool. Hvor er det cool. Jeg så også, de har lavet et eller andet... nej. Uh-oh. Okay. Hvor er han henne? Okay. Okay, jeg vil altså gerne væk herfra. Jeg vil rigtig gerne væk derfra. Bare sådan lige nu. Det er solo, vi gik ind i også. Kan I ikke lige slås mod hinanden i stedet? Ej, okay, au. Det gjorde altså ondt. Okay, vi er her alle sammen. Vi er her bare alle sammen. Lige her. Damn. Skal vi komme ud herfra levende? Damn it. Sådan, okay. Thank God. Okay. Vi skal altså lige hurtigt heal. Holy damn, det var tæt på. Han kan godt lide eksplosioner, ham der. Det kunne han. Holy damn. Okay, vi overlevede. Hvad sker der? Der kommer nogle lyde. Der kommer lyde. Skal det her sted til at forsvinde, eller hvad sker der? Eller er det bare meteoren? I really don't know. Men er alle blevet eliminated? Hvad med ham der var heroppe? Nå, han er. Okay, ja. Okay. Jamen super. Et step tættere på det nye drift skin her. Ej, hvor er det cool. De må også godt have lavet lidt federe mandeversion. Damn. Jeg tror, det er første gang nogensinde, jeg skal spille som en pige. Altså sådan mere end bare få games. Damn. Normalt så vælger jeg da et mandskin, men never mind. Altså, når først man har masken og det hele. Damn. Perfekt. Jeg er sgu ikke så meget for håret eller øreringene, men whatever, man. Whatever, man. Hvad har vi her rundt omkring? Nå, anyway. Jeg så, de havde lavet et eller andet awesome nede ved Fatal Fields. Så jeg tænker da, at vi lige så stille skal begive os ned. Eller awesome og awesome. Prøv, der er en mecha der. Eller en brute. Det lyder dumt. Jeg kan bedre lige at sige mecha. Fordi det er en mech. You know. Damn. Okay, den er lige dernede. Jeg tør ikke rigtig gå over til den. De siger jo, det er en two-player vehicle.
så man kan måske ikke bevæge sig med den. Who knows? Who knows? Man kan nok bare kun styre guns. Jeg ved det virkelig ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Der var et skilt hernede, hvor det lignede, man nærmest ikke måtte bygge. Men jeg kan også se, folk de har bygget. Så jeg ved det virkelig ikke. Jeg kan også bygge her. Så jeg ved virkelig ikke, hvad der sker for det. Hey, der er en slotmaskine her. Er der noget fedt i? Der er en... Det var ikke den, jeg ville have. Der er den her. Super lækre shotgun. Skide godt. Skal vi ikke lige dække den ind, så der ikke er andre, der får den. Skide godt. Super lækker shotgun, vi har. Der er en lige der. Kom nu ned med dig. Det er ikke ofte, jeg har fået lov til at bruge den her. Kom nu, jeg er din taber. Jeg gider ikke det der high ground kamp pis. Ej, jeg skal reload. Det er fandme godt, du kejler rundt så. Lækkert. Skide godt. Okay, det var godt, du kunne give mig noget shield. Det var faktisk fantastisk. Okay. Okay. Jeg kejlede rundt, men ved hvad? Han fucker dig også op. Så det er fint. Det er ganske fint. Sådan. Ej, skal vi virkelig drikke en fjerde? Eller tredje? Sådan. Du havde da masser. Damn, dude. Okay, så vi har shotgun, check. Hov, det var sgu ikke det, jeg ville. Shotgun, check. Assault rifle, check. Og granatdims her. Med kun to ammo. Hvilket jeg stadig ikke sådan helt har fundet ud af, hvordan den fungerer. Anyway. Lad os se, hvad der kan ske her. Rundt omkring. Hvorfor vil man gemme sig? Der er så meget ude for, der er så meget udforsk, mand. Goddammit. Ej, vi trapper altså lige det her hus fuldstændig. Lad os se, er der noget oppe på taget? Nej. Folk har rent faktisk ikke brudt gennem taget for at komme ind. Det var der altid noget. Okay. Okay. Sådan der. Vi har altså et reinforced hus nu. Hvad skete der? Hvad skete der? Prøv at slå dig meteorer ned hele tiden, eller hvad sker? Kommer der så også en kæmpe raket om lidt? Hvem ved? Hvem ved? Okay, der er i hvert fald fight dernede. Lige der. Okay. Så ved vi det. Men hvor er alle andre så? Der er 7 tilbage. Og vi er en af dem. Så der er faktisk 6 andre. Okay. Okay. Kan vi få vores første game til at være en victory royale? Hvem ved. Så klumset som jeg har, og så lidt som jeg har spillet Fortnite sidste sæson. Jamen, så tvivler jeg på det. Så tvivler jeg godt nok på det. Det bliver jeg desværre nødt til. Men hvor kunne det være lækkert med et victory royale? Så meteoren lige der, hold op, hvor er den kæmpe mand. Men ja, den skulle jo også kunne smadre hele Dusty og fabrikken. Dammit. Okay. Skide godt. Skide godt. Hvor er det lækkert. Kom frit frem, folkens. Hallihallo. I er stadigvæk dernede. Come on, fight færdig. Kom herned til mit reinforced hus. Please. Okay, endte lige ned i badekarret. Fantastisk. Okay. Jamen, der sker jo ikke meget lige nu. Altså, men hvis jeg bevæger mig herfra. Jeg er lige i midten. Så folk,
folk, lad os sige, der og der og der og der, jamen de kan jo komme og skyde mig. Hvorfor har den der kunne bevæge sig? Hvordan har den kunne det? Prøv, hvis der er nogen, der bruger den der, så er vi andre jo fuldstændig færdige. Who knows? Jeg ved i hvert fald bare, hvor jeg kan komme ind i tilfælde af, at jeg bliver skudt på. Men jeg danser rundt på taget her, midt i det hele. Bliv nu færdig med at fight derovre. Hoha. Okay, det er altså herover, vi skal. Der er rigtig meget plads bag os. Så jeg er faktisk lidt bekymret for, om der kommer nogen bag os. Jeg ved slet ikke, hvor der er folk udover lige dernede, hvor kampen den altså var for evigt. Det er altså lidt synd. Det er en lille bitte smule synd. Hey, er Fortbytes egentlig væk? Det er jeg super glad for, hvis Fortbytes de er væk. Damn dude. Det kunne være lækkert. Fordi jeg synes Fortbyte-konceptet var fedt, men damn, det tog for evigt, mand. Jeg havde ikke overskud til det. Ej, og så bliver man eddermame sniped, når man går efter hinanden. Hvor bliver jeg sniped fra? Simpelthen der. Er det helt seriøst? God damn it. Okay, whatever. Vi gik direkte op til level 3. Level 4. Okay, level 4. Damn, hvor var det cool. Okay, jamen jeg skal nok få skaffet nogle wins. Forhåbentlig kan jeg også få nogle gutter med til at spille en gang. Men anyway, det var altså sæson X. Hvor er det fedt. Det skal nok blive godt. Vi skal bare lige sørge for, den der brute der, den ikke er alt for god. Okay. Hvad er alt det her andet her? Seasonal level. Road trip. Alt muligt. Challenges. Lad os gå ind her. Zero point. Ja, så får man dem her. Ja. Og så season level. Hov, der er sgu da nogen, vi ikke har set før. Damn. Der er der nogen af dem. Dabstand. Oh my god. Okay. Featherweight. Okay, så det her, det er level. Og man skal komme op i level 65 for at få det sidst. Ej. Så skal jeg jo spille det helt vildt. Og så her, der er der nogle roadtrip. Okay. Road trip prestige. Yes. Og så har vi den her. Og prestige, hvad med her? Jo. Okay. Og catalyst, og så alle de andre her. Okay, jamen det fattede jeg her i dag. Whatever. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, I nød den her video. Kunne I godt lide den, så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken, og alt den fisk der. Jeg skal helt klart have Ride the Pony. Hvor har vi den? Der. Og det er den originale musik og dele. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, I nød den her video. Kunne I godt lide den, så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken, og alt den fisk der. Brug min supporter creator kode Foxy. Tryk like, alt den fisk der. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.